Kapsejladsen er en årlig tilbagevendende begivenhed. Flere uddannelser stiller et hold med 5 sejlere, som skal dyste i en øl- og sejlstafet. I år har ca. 15.000 aarhusianere trodset regnvejret og samlet sig i Universitetsparken til hygge og øl og for at hæppe på deres studiekammerater. Der sejles 3 indledende heat med 4 hold. Vinderne af de 3 første runder dyster i finalen om det gyldne bækken. Umiddelbart ligner det hygge og druk. I virkeligheden er det en benhård sport med flere måneders forudgående træning og et klart mål om at vinde det gyldne bækken. Politologisk Forening, PF, er den gruppe, der står for at stille hold for statskundskab. Holdet føres i år an af Tobias Varneskov. Jeg tror, vi var på søen første gang 7. marts eller sådan noget, og det er jo lige efter isen er brudt, så altså lige nu det er jo rent luksus i forhold til det tidspunkt, så ja, vi er jo ved at vende os det efterhånden. Ud af et samlet budget på 10.000 kapsejlads, så tror jeg, vi har brugt ca. 3.000 på øl bare, så der er sgu nogle kasser her i løbet af foråret. Holdet af Iben Sand Olesen er ikke i tvivl om, hvorfor de bruger så mange timer og penge på en enkelt sejlads. Det har rigtig meget prestige. Det giver virkelig bare håneragten at have det her skide bækken. I år, det er altså PF's år. Det er god højde! Det er god højde! Det er i orden, Tobias! Selvom der er dyb koncentration på kampdagen, er der alligevel plads til fælles hygge ved morgenmaden. Altså, jeg sov 7 timer, men jeg drømte om kapsejladsen i samtlige 7. Hvordan vinder I? Ro hurtigt, bund hurtigt, ro hurtigt. I det indledende heat får PF ikke meget konkurrence fra modstanderne. De vinder overlegent og er som forventet klar til finalen. Det er fantastisk. Alle PF'erne og alle statskundskaber var helt oppe at køre. Hvordan vinder I finalen? Vi skal ikke lave nogen fejl. Vores båd den bliver så farlig på marginaler. Det er der, vi kan vinde meget tid, og det er der, hvor vi også kan kigge til den. I finalen skal statskundskab dyste mod både medicinerne og økonomerne. Tobias og resten af PF kommer godt fra start. Men mister i skiftet ved 4. sejler dyrebare sekunder, og økonomerne kommer foran. På målstregen må PF se sig slået af økonomerne, som på forhånd var favoritter. Ærgelsen er tydelig, men alligevel er der optimisme at spore. Vi kører 10 sekunder hurtigere end vores hurtigste tid her i finalen. Altså, man kan sgu ikke tillade sig at være skuffet. Vi gjorde alt, hvad vi kunne, og det, altså, jeg er sikker på, at publikum havde en fantastisk oplevelse. Det havde vi i hvert fald. Kæft, hvor var det fedt.